Hvad så der, Nufia, og jeg er klar med noget Skywars, og vi spiller Insane Mode. Så det bliver helt vildt insane. Der er rigtig mange af jer, som sagde, at de godt kunne tænke at se Insane Mode frem for Normal Mode. Og det har jeg hørt på, og det gør vi, og vi har en Power 3 på, så det er også rigtig, rigtig, rigtig fint. Fint armor, fint svær, god bue. Hvorfor ikke bare gøre det, hva'? Ja, dig, ud med dig, hej hej. Og hvis ikke det er hej hej, så er det da farvel og tak for i dag. Fordi hvis jeg kunne ramme, så ville du være død. Så vi gør lige noget. Vi går sådan her, så gør vi sådan her. Og så tager vi sådan her. Han tror ikke, jeg har flere pil. Men vi siger hej hej, tak fordi du gad at komme. Jeg kan ikke ramme, så vi bliver lige lidt mere. Hvis det er okay med dig, du. Gør sådan her. Tak fordi du gad at være med. Hej hej. Super duper. Fik vi ham ud. Vi hopper over. Tager hans gear. Fordi han havde noget okay gear. Han havde i hvert fald det jeg manglede. Et par panties. Og noget lava. Det er også lækkert. Noget vand er altid rart. Og en poison. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide at lege lidt med en gang imellem. Lige at trolle lidt rundt. Tag damage, hvad giver den her? Det er fint, vi beholder sværet. Bum bum bum, lad os komme ind i midt. Hvad skete der? Jeg glemte at holde min shift nede. Eller min crouch knap. Jeg holdt den nede. Jeg kom vist lige til at give slip på den. Noob move. Første spil. Ew. Ja, det var sgu ikke så godt. Første spil var sgu ikke den helt store fornøjelse, kan man sige. Det gik rigtig godt, indtil jeg besluttede mig for at lade være med at holde min crouch-knap ned. Det er et nyt map, det her. Det har jeg ikke lige set før, så det er jo interessant. Og ja, der fik jeg da nok noget af det bedste, man kan få. Men jeg ved ikke... Altså... Nå, ja. Det er sådan, det er. Jeg forstår den ikke helt, men fint. Okay. Jeg ved ikke, om vi skal gå den selv. Okay, ham der, han er hurtig nu. Er du sindssyg, mand? Han er hurtig. Han flyver bare afsted. Jeg kan ikke ramme. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er blevet så dårlig med bue. Jeg synes ellers, jeg plejede at være god. Men det kan godt være, det bare er... Det kan godt være, bare er... Inde i en dårlig periode. En bueperiode, hvor det ikke går så godt. Lad os da gøre... Farvel. Og tak, fordi du gad at være med. Nej. Det var tæt på at være tak, fordi jeg gad at være med. Hold da kæft. Hvad kastede lige det? Jeg ved det ikke. Det er også lige meget. Gør sådan her. Så lad os... så lad os da lige få nogle snipballer ud her. Ham der, han aner ikke, hvad der rammer ham. Farvel og tak, fordi du kom. Og så ind i midten. Her, kom så. Please. Please, please, please. Kom så, mate. Kom så. Oj, shit, mand. Shit, shit, shit. Stil dig her. Kom så, mate. Hvad vil du? Kom så. Hvad vil du? Hvad kan du? Lige noget her. Kom så, kom så, please. Ja, tak. Okay, lidt heldigt. Men det har man også lov til at være. Der var en af os, der skulle gøre et eller andet. Og han gad tilsyneladende ikke at røre en finger. Og så var vi to. Okay. Den skal spilles taktisk, den her. Jeg har en masse lava buckets. Og jeg har fire resistance. Så det kunne godt være et... for helvede, mand. Han har simpelthen... Han har 100% unlimited af de der pile der. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Det bliver nok noget med, at vi bliver nødt til at vente her. Vi bliver nok nødt til at vente på, at han... At vi får... forsyninger. Der var den. Fordi at... Vi kan ikke tage ham med det her, og vi kan ikke komme ind i midt overhovedet. Han har ikke sendt at bygge ud til os i hvert fald. Det forstår jeg sådan set også godt. På den anden side, så er det da ham. Som bare gør noget. Det er ham, der har overtaget. Så hvorfor ikke bare gør et eller andet.
Det kunne være meget sjovt at vinde den her, da det var, da det nu er første gang, jeg spiller det her map. Så synes jeg, det kunne være fint. Prøv at vinde. Yes. Det her, det ser svært ud. Jeg tror måske, hvis han begynder at bygge over, så ville det faktisk være fint. Oj. Fuck. Fuck, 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 fuck. Så kommer jeg lige til at gå ind i min menu. Nå, fint. GG. To spil, der ikke har været alt for gode, men lad os se, om det tredje her ikke bliver lidt bedre. Vi skulle gerne have en sejr. Vi skulle gerne have en sejr med i land. Og så er vi også på et af mine yndlingsmaps. Et af de bedste maps, der er, synes jeg faktisk overhovedet. Så det synes jeg jo er helt, helt fint. Lad os lige få en masse af det her gear på. Fint. Og godt svær pil der. Sådan der. Det gør vi. Det er det, vi gør. Og der er en, der springer sin ø i hvert fald. Eller sprang han midten, det kan også være. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke lige tjekket, om der er nogen på naboerne, så jeg tager bare chancen at gå ind. Hopper herned. Kom ind. Kom indenfor, æblemand. Har du nogen æbler? Fuck. Der har været en herinde, er der ikke det? Har der ikke det? Oh, det har der. Oj, der er en deroppe. Der er en rigtig kriger. Jeg bare tror, han kan have læder på. Hvad laver det der? Fucking skeleton. Okay, han er simpelthen i gang med den helt store... den helt store udfejring. Eller er ham selv, åbenbart. Så det er jo fint. Det er stærkt spillet, mate. Skeleton. Oh. Skeleton. Sæt den. Satan, sæt den. Han var simpelthen ikke gammel nok til at lege med TNT. Det var der, vi var. Og det... Jamen, han skal ikke tro, at han kan komme herind. Bare sådan der. Så jeg vil også gerne lige lege med noget TNT. Hvad fanden? Hvad sker der? Ham derovre, han er et bæst. Han er ikke særlig skarp på de der første meter. Men han burde have taget lidt damage der, og jeg burde kunne tage ham sådan her. Sådan der, så er han væk. Så skal jeg så også bare væk. Og hvordan kommer vi bedst det? Masse TNT. Masser af TNT. Og ham der, han løber altså ind i det lava der. Det vil jeg skide på, men åbenbart ikke da. Og så kan jeg altså ikke flygte, når han har sat mig on fire her. Så er det altså svært. Så jeg dør der. Fuck. Åh, tre spil, ingen sejr. Det ligner altså ikke mig. Men lad os da håbe, at det næste bliver lidt bedre. Åh nej. Det her map. Det er noget lort. Nå. Vi har skiftet kit. Vi tager armor. Kit. Anvil kittet. Sådan så vi, hvis vi får sådan noget der, så kan vi få et rigtig godt og fint stykke skinnende armor. Og vi får også en power 3. Ej, hvor er det lækkert. En power 3 bue. Så kan vi altså godt leve med, at det ikke er så godt svært igen. Hej hej, mate. Der var en, der lige hoppede ud der. Jeg ved ikke, om vi så. Det var rimelig komisk. Så lige få gjort sådan her. Få taget noget protection på. Og så bare ellers gear fuldt op. Og gør sådan her. Og så bare ellers komme ind af. Lad os lige gøre et eller andet herover. Kom så. Hvad vil du, mate? Kom så. Hvad er det, du vil? Du tror, jeg bruger alle pilene, eller hvad? Er du en lille katamis? Der er stadig en glitch. Det er fantastisk. Vi kan skyde igennem, hvis der står nogen sådan der. Wallhack. Eller, hvad hedder det? Ja, det er jo i hvert fald ikke så kønt at se på det der. Men fint. Man kan stadig skyde igennem. Det er altid lækkert. Og det er altid dejligt at høre lyden af ping, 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 når man rammer. Ping, ping. Det er lækkert. Hvad havde han? Alle hans ting er bare rullet ud, måske. Ja, det tror jeg, det er. Nå. Ærgerligt, han havde også en anvil, så han har jo højst sandsynligt, kan man sige, haft en bog. Og hvis ikke, så har han brugt den på noget, og det kunne vi selvfølgelig godt tænke os at få. Men sådan skulle det ikke være. Åbenbart. Lad os lige gøre sådan her.
Sådan der. Skyde en gang. Sådan der. Få skud ind der. Kom så. Øj, hold da op. Han er en helt ham med mig. Han er virkelig en helt. Men jeg har så noget godt arm. Øj, shit. Det er noget lort. Jeg tror, jeg reddede mig der med den der bucket der. Kom der. Ah, fuck, mand. Nå, jeg blev en to af det her. Videre til næste spil. Og videre er vi. Åh, mand, det er frustrerende. Jeg stopper først, når jeg vinder. Det er rigtig, rigtig, rigtig skidt. Det er også, jeg spiller det ikke så meget mere, som jeg gjorde engang. Jeg tror, det har meget at sige. Det er virkelig mere ved, om man er hurtig på tasterne eller ej. Og det er jeg simpelthen ikke i øjeblikket. Det kan jeg lige så godt sige. Det er ikke alt for godt. Men vi har noget godt gear her. Og jeg tænker, at vi prøver at tage... What the fuck? Ham her ud. Fordi ham kan vi godt tage ud. Han dræbte lige sig selv. Og det kan vi lige så godt... Lige så godt få på plads. Oj, shit, hvad sker der? Sådan her, kom så. Tak. Havde han noget bedre gear end os? Det havde han ikke. Kunne være, at der var noget, vi kunne skifte ud på, men det er der ikke. Sådan der. Og ned med dem her. Og så lad os lige få en sharpness 2. Og sådan der, så tror jeg, vi burde være der, faktisk. Lad os bygge ind i midt. Vi skal måske komme lidt hurtigt ind til midt på de fleste maps. Fordi jeg synes, det virker som om, at det er virkelig ikke meget gear, vi får derindefra. Og det er jo selvfølgelig et problem, fordi de får sygt meget gear, når man kommer ind i midt. Lad os lige se der. Okay, ham der, han prøver at gear op. Kommer han ikke til. Ej, der er altså en her, der får en nem battle om lidt. Ej, den hopper jeg simpelthen over. Nej, det er der ikke. Han døde herover. Super fedt. Hold nu kæft, noget gear. Hold da kæft. Hvad med herover? Hvad har vi her? Havde vi en god bue i hvert fald? Et eller andet sted. Det skøjter rundt, det der, de ting der. Det er for sygt. Dem finder jeg ikke. Fuck det. Jo, jeg har dem. Han power 1. Nå, det var ikke så god igen. Spørgsmålet er, hvor de er henne nu. Der. Der er han. Øj, og den her burde vi vinde. Den vinder vi. Sataneme, du. Yes. Vi tager et spil mere. Så er vi i gang igen. Og vi er tilbage på det map, som vi blev nummer 2 i gangen inden det sidste. Lad os se, om vi ikke kan... Hvis I ikke gentager succesen, så måske lige gør det bedre den her gang. Vi har i hvert fald fået en masse, vi kan enchant. Så lad os gøre sådan her. Bane of Arthropods. Se, det er jo lort. Det er jo det pureste skrald. Der skulle jeg nok have taget noget protection. Eller der skulle jeg nok have brugt det til sharpness. Kan jeg egentlig det? Det er et godt spørgsmål, om jeg kan. Kan jeg det? Kan jeg overrumple det? Gør det til sharpness? Det kan man ikke. Se, det er noget lort. Det er noget rigtig lort, faktisk. For at være ærlig. Protection. Godt. Så fik vi da i det mindste noget godt. Bane of Arthropods. Det kunne næsten være, man skulle prøve at give det i gave til en. Og så se, om de bruger det i stedet for i en fight. Sådan der, fint. Han besluttede sig for at hoppe ud over. Det var jeg også tæt på, men jeg gjorde det ikke. Sådan her. Jeg forstår ikke det her med, at tingene de regner sådan vildt mærkeligt. Det kan jeg ikke bruge til noget. Sådan der. Ud med dig. Det var altså meget godt grebet af ham, kan man sige. Han har ramt et eller andet. Super fint. Power 3. Lækkert. Noget fint her. Og... har han også sin anvil? Nej, det må vi nok tilbage og hente så. Hvis vi skal have det sharpness svær. Det tænker jeg, vi gerne vil i hvert fald. Med mindre, han er ikke, ser ikke så skarp ud inde på midten. Det er lige meget. Vi tager os tiden. Hallo? Hallo. Sådan der, tak. Sådan der. Og det var det, fint. Og så gør vi sådan her.
Det er kun os to, der er tilbage. Simpelthen. Den her, hvad vil han? Hvad fanden, hvad laver han? Hvad, er han mærkelig? Ja, perfekt. Vi vinder. Vi vinder på sådan et skud der. Perfekt. Nå, men vi tager lige et lavabad, mens vi siger tusind tak, fordi at I så med. Og jeg håber, I kunne lide videoen. Smid et like, hvis I kunne. Og så ses vi næste... Hvad laver... Hvad... What is that? Nå, så ses vi næste gang. I må have det helt fantastisk. Hej.